Hej alle sammen og velkommen til endnu en Roblox video Og i dag er det simpelthen at vi skal arbejde hos et pizzeria Og vi starter simpelthen her ved kassen Hvor der allerede kommer en kunde her hvor vi trykker Og så kan vi simpelthen spørge Øh for eksempel lad mig øh, få din bestilling Og så siger han han vil gerne have en pepperoni pizza Pup Og så siger han jeg er den bedste Prøv lige at overveje hvor gode vi er her Og så er det simpelthen bare at det man det man skal her Og så tror jeg at ham der vores ven han tager Så er ham eller hvad skal jeg tage ham? Okay, så tager jeg ham bare. Øhm, og så, jeg vil helst, øh, jeg vil helst, altså, man kan sige mega mange ting, ikke? Men øh, en Mountain Dew, sådan der. Øh, men der er rigtig mange af de her ting, hvor der bare står, du er du noob, eller et eller andet. Jeg har lige spillet en øh, tutorial, øh, og lidt, lidt, mere, fordi jeg lige vil se. Okay, hvad for en øh, slags pizza vil du have? Hvad? Øh, du vil have en ostepizza. Hvad så god, min ven? Okay. Øh, men lad os prøve at gå herind i... Hallo? Ha hallo? Sådan der Æm, Lad os prøve at gå herind Fordi her kan man nemlig også lave pizza Der tager du en pizza her Putter den over, Og så står der eksempel, hvis du skal have alle de her øh, vi skal have en pepperoni pizza Pepperoni Bum Ost Bum Og den der Bum Men i, hallo? Sådan der Og så tager du pizzaen Og lægger den derovre Og så kører den simpelthen og bliver varmet op, prøv se Så skifter den form Og så bliver den lidt varmere og varmere Bum Så kører den hele vejen derovre Og derud Og hvis nu skal vi have lavet en Mountain Dew der ligger nogen på gulvet, dem kan vi bare tage, så er den måske lidt rystet Men, hallo Sådan der, bam Og så kører den bare videre der, vi fik den der Og så siger den der, tjek lige om lidt, når den kører igennem Bam, så skal vi simpelthen også have en Ostepizza, den kan vi også lige tage Ost og tomatsovs Det tror jeg er det eneste Sådan der, så lægger vi den, så skal vi også have En, og jeg tror efter vi har lavet den her, så går vi lige hurtigt ud Og tjekker øh, til de næste ting det er Sådan der, sådan der og sådan der Og så skal den derop Yes Okay, så nu prøver vi lige hurtigt at se. Nu kommer den, den, den kommer kørende der. Og så lad os lige hurtigt at se, at vi får et check. Kommer der et check. Bum, bum, bum. Check, ja tak. Og så kommer der simpelthen også en kødsauce pizza, tror jeg det er. Øh, den kommer simpelthen også her. Og så siger den check. Kom så. Bum, check. Okay, så nu prøver vi at gå ind til det sted, hvor de der pizzaer kommer ud henne. Fordi, lad os prøve at gå herind. Se, så står der allerede en mand. Og præcis, så er der en pizza her. Så er det meningen, at man skal tage pizzaen. Læg den ned i den her, og så skal vi simpelthen lægge den der, og den her, den kan vi også lægge der. Jeg ved ikke, hvad der er i, men det var noget rigtigt, der var i. Ja, yes. så, øh, så det er simpelthen sådan, det fungerer. Så står man og gør alle de her ting, og så når man kommer herud, så er der simpelthen delivery. Kan vi lade tage den, og så skal vi simpelthen bare køre den ud til et eller andet random sted, og jeg tror, jeg tager den her bil. Det er min bil. Hello? Yes det var min bil. <laughs> Nå, men så skal vi simpelthen bare køre den ud til nogle mennesker, som øh, ligger den her vej, og nu... Øh, Beregner rute, og det er simpelthen den her rute Hallo, okay så går vi simpelthen bare Hen til den her person Værsgo, her er din pizza Hallo, øhm, ja øh, sådan Så, det er simpelthen pizzaen Og så har vi simpelthen afleveret pizzaen øhm, Og så kan I lige hurtigt øh, se mit hus Jeg har spillet en lille smule, ikke så meget øh, men hvis vi lige prøver at Hallo, rip <laughs> øhm, er mit hus her overhovedet, fordi jeg lige lå ind i den her verden Så jeg ved ikke om mit hus stadig er der Øh, jeg, jeg, jeg er ikke så god til. Jeg har lige startet på Roblox, så jeg vil lige, jeg vil lige sådan øh, bare se de forskellige ting. Men øh, kan vi finde mit hus? Eventuelt. Øh, jeg tror mit hus. Er det, ja, det er her? Det er det mit hus. Kan I se hvad der står? Der står Mister Spyplant. Og der står ikke Mr. Spyplant. Der står Mister, fordi at det, øh, ja, Mr. Spyplant var taget. Spyplant var taget. Am Spyplant var taget. Alt var taget. I har været mega hurtige, så jeg bliver nødt til at skrive Mister Spyplant. Og hvis vi går ind i mit hus. Åh, oh, jeg troede, der ikke var nogen. Øhm, ja, så har vi en seng. Og øh, så har vi en lampe. Har vi en mega lyserød øh, ting, som jeg ikke har nogen anelse om hvad. Så har vi en busk. En, godt nok en firkantet Minecraft-busk. Så har vi en stol med elgegivir. Jeg forstår det heller ikke, det her seng også. Og så har... Hallo? Ja, er det den til mig? Hallo? Øh, ja. Det, så, det, det var så faktisk mig, der, Jeg havde lige en gengang, og lige tog min pizza foran mig. Nå, ja, men øh, så har vi simpelthen to stykker blomster her Og den måde vi får penge på, hvis I ikke vidste Hallo, jeg vil stadig gerne have min pizza Okay, jamen, øh, min, jeg kan også bare Altså, han ligner mig, ham der Men øh, det er da meget mærkeligt Nå, lad os lukke døren Og øh, så kører vi videre Men den måde, hvis I ikke vidste, at man får penge på Det er, at du arbejder de steder Og så når dagen er omme, så får du sådan en check, Hvor at du kan øh, hvor, ja, hvor du får penge og, øh, og så har jeg simpelthen bare arbejdet en lille smule øh, Forskellige steder Og så, øh, så har jeg hvad hedder det Jamen så har jeg tjent nogle penge Og købt noget um, Og faktisk Så har jeg Grunden til at jeg har alle de her ting Det var fordi faktisk At jeg har optaget en hel episode um, Så glemte jeg bare lige At uh, slå lyd til Så ja jeg, Der var en episode En lyd Det er, det er rimelig noget Nå men uh, <laughs> Vi skal simpelthen bare videre Og jeg har ingen anelse Om hvordan man løber Men det går meget langsomt det her uh, Men lad os da bare prøve Og oh, oh Der er en mountain, uh, ha, hus uh, B2 Okay Vi skal ud til hus nummer B 2 Uh, uh, sådan, tak for det. Okay, vi skal ud til hus B2. Hej B2. Det er mig, der er Mester Spyplant. Åbn døren. Sådan. Det var så lidt. Vi ses igen i morgen. Ind i bilen. Og så kører vi tilbage igen. Når jeg engang bliver lige så god som de bedste, vil jeg hænge på Employee of the Day. Der skal være mit billede. Og min, mit, mit smukke ansigt skal være på Employee of the Day. Det er det, jeg drømmer om. Så øh, ja. <laughs> nu prøver vi lige hurtigt at gå ind i kitchen her Wow, der er mange ting Kan I slet ikke finde ud Okay, der er ikke nogen Hvordan er det, man får de der øh... Hallo Hvordan er det, jeg Hvordan er det overhovedet, jeg, jeg laver de der øh... De der pizzaer Er det herude måske Det har jeg ingen anelse om Hvordan bager jeg Okay, nu bliver det meget mørkere Okay, vi kan lige løbe det til en der Hej. Øh, okay, vil du, vil du gifte med mig Nej øh, jeg, jeg tror bare, jeg spørger Hvad du vil have hvad vil du gerne have? Du vil gerne have en Mountain Dew. Det skal du da få. Oh, se, så fik vi lige 180 monies. Så lad os lige cash out og få alle vores penge her. <tøk> tak for det. Og der kommer en mere. Hallo. Bum. Hvad vil du gerne have? Øhm, velkommen. Må jeg godt lige spørge, hvad du vil have? Du vil simpelthen gerne have en Mountain Dew. Bam. Sådan der. Simpelthen flinke mennesker, du. Hej med dig. Hvad for en kasse vælger du? Du vælger den her. Bab. Hvad vil du gerne have? øhm, <tryk> øh, uh, yes, vores pizza er meget lækre. Hvad vil du gerne? Du vil, <laughs> du vil simpelthen en Mountain Dew. Ja, men vores pizza er lækre. Vores Mountain Dew er lort. Vores pizza er lækre. Ej. kommer der Det er ved at blive mørkt. Hallo? Åh, oh, så kan vi også selv købe. Hallo, jeg nej. jeg vil ikke købe noget. Det er mine penge. Jeg skal sgu ikke købe noget. Øh, uh, okay, du sidder meget, uh, okay. Du sidder meget rastløs der. Men øh, uh, lad os lige hurtigt. Og oh, vi tager en på en til hver. Øh, uh, må jeg godt tage din ordre? Uh, hvad laver du? Vi har en kunde inde i butikken. Eller inde i, uh, inde i privaten. Øh, uh, Okay, undskyld. Sådan der. Der kommer to hoppende. Hvad uh, vil du gerne have? Du vil gerne have. Øh, uh, vi skal lige hurtigt spørge. Uh, hvad for en pizza vil du have? Du vil simpelthen have en. Uh, sausage. Det gætter jeg på af uh, en Pebbo. Er du? Uh, ups. Uh, Sausage betyder der pølsepizza Nå, no, whatever Okay øhm, Hvad vil du have at spise? Hvad vil du have at spise? Du vil simpelthen gerne have en pepperoni pizza Yes Pizza, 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 pizza Okay, men lad os prøve at gå ind Og så lige se Der er ikke kommet flere af de der pizza ting Hvordan, form, hvordan kommer de der pizza ting? Og nu er der heller ikke mere øh, Nu er der heller ikke mere ost og sådan noget Jeg tror, at, jeg tror at vi er ved at løbe tør Okay, vi skal i hvert fald have nogle Mountain Dew, dem kan vi da godt altid lige sende afsted. Bum. Vi sætter dem bare lige hurtigt op på bordet, og så kan vi selv tage dem. Okay, tre styks. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, vi skal have seks styks. Okay, så tager vi lige der. To og tre. Okay, så skal vi have en hel masse Mountain Dew sendt igennem her. Bab, bab. Okay, vent lige. Vi sender dem sådan hele vejen herover. Og så sætter vi den der lige der. Så kommer de samtidig. Okay, det er jo... Jeg havde mere sjov med det, end jeg tror, at man, øh, man normalt har. Okay, sådan der. Bum. Prøv lige at overveje hvor mange Hallo Boom Der er lige tjek Vi mangler en Mountain Dew Vi mangler en Mountain Dew Sådan der Og oh, Tjek alligevel Og der er ikke rigtig flere pit, øh, De der pizza bunde der Og oh, der er mennesker der skal, der skal have ting uh, Hvad vil du have Og oh, dig kan vi tage Nej vi kan ikke tage dig på samme tid øh, uh, Pepperoni Ja yep. Og dig right. Hallo Hallo Kvinde menneske Hvad skal du have Du behøver sikkert gå oh, der, der, der er spørgsmål Ja, hvad skulle det være? Velkommen Må jeg gerne lige spørge spørg om, hvad du skal have? Peperoni pizza Og oh, dig, du skal simpelthen ikke have noget mere. Du er blevet mæt i mellemtiden Du har en meget mærkelig appetit Åh, oh, der, sådan der Hvad vil du gerne have? Hvad vil du have? Hvad vil du, have? du vil gerne have en peperoni pizza De er meget, øh, Hvad kan man kalde det? De er i hvert fald peperoni pizza og Mountain Dew Det er dem, folk gerne vil have Hvad vil du have? Øhm um, Vil um, du prøve vores pepperoni pizza Fordi det er der jo ingen der nogensinde har gjort før Øhm uh, Sausage pizza Det tror jeg er den der Det er det simpelthen Yes Og du du skal have simpelthen have mere Du er da også bare Bare mere her Ja hvad vil du gerne have uh, jeg, jeg kan sige ingen kan lide dig uh, Hvor mange tacos vil du have Hallo Nå Du spiller min tid Okay Jamen så må du gerne, gerne smut Det er da dig der spiller min tid Du står bare Du går bare ind i en væg Nå Hvad med dig nu tror jeg lige, at vi tager en anden først. Øh, lol. What? Okay. Øh, kan jeg ikke bare tage din øh, bestilling? Du skal simpelthen have en sausage -pizza. Og dig? Du er her simpelthen stadigvæk. Og du siger, at jeg, at jeg spilder din tid. Du går bare ind i en væg. Jeg tror, at det der er det mest spild tid. Okay, hvad vil du have? Nu spørger jeg pænt. Det, det er godt at se dig. Du vil simpelthen gerne have en pepperoni pizza. Sådan der. Og så må du meget gerne gå. Prøv at se, De, han er gået. Hende der piner også gået Og du står her stadig Hvad skal du nu have? Det er godt at se dem Men hvad vil du gerne have? Du vil simpelthen have en pepperoni pizza mere Kunne du ikke bare have sagt det fire gange Eller et eller andet? Det er de der mennesker der De siger Hvorfor kunne du ikke bare sige at Jeg skal have tre pepperoni pizza I stedet for Jeg skal have en pepperoni pizza Jeg skal have en pepperoni pizza Og en øh, pepperoni pizza Se jeg skal have en mere pepperoni pizza What? Han er fed jo Jeg gider ikke engang tage imod din bestilling Okay herinde Der sker ikke rigtig så meget Lad os prøve at øh, Uh, lad os prøve at gå herover til delivery. Der sker vel nok heller ikke så meget, siden at der ikke er noget, der kommer ind. Uh, men der står jo nogle Mountain Dews? Ja! Yeah. Kan vi tage to ad gangen? What, we, what? Det er sindssygt, vi kan tage alle ad gangen, jo! Aha! Uh -huh. Prøv lige at... Uh -huh. Jeg har bare en i hånden. Der er 19 i den her ene Mountain Dew. Det er den mest pragtfulde Mountain Dew! Uh -huh. Og så har vi mun i baggrunden. Det er perfekt. Okay, sådan der. Men lad os bare sætte os ind i en bil. Hallo? Hallo? Uh, bil? Sådan der. Så skal vi køre. Så skal der køres. Vi skal først ind til... Okay, jeg er der... ja. Uh, yeah. Jeg tror, at vi går. <laughs> jeg tror faktisk bare, vi går. Og så kan det være, at vi kan tage en bil længere ned ad gaden. Fordi at... Det er... Oh, nej. Det er min bil. Det er min, det er min bil. Det er min... Kan jeg, kan, jeg, oh, kan jeg sætte mig ind? Hello? Nej, der er kun et sted Det er min. Okay, så går vi bare. Så går vi simpelthen bare. Uh, bum. Yes, hvad skal du have? Du skulle simpelthen have en Mountain Dew Det undrer mig, det er det eneste jeg har Okay, øh, men tr øh, jeg tror lige jeg henter en bil Ved du hvad, jeg kom lige forbi den her B3 her Værsgo ja, Du skulle have en Mountain Dew B3, ja Hus nummer B3, det er her øh, yes Ja, <laughs> yeah, pizza Der må jeg skuffe dig Mountain Dew er tæt på det, Du havde den næsten Vi sælger vi to ting, pizza og Mountain Dew og så siger du, yeah, pizza. Øhm, ja pizza så, ja, øh, så, så er der også Ja, det er også lidt ærgerligt Nå, vi skal til C2 og A2 C2 har allerede sin dør åben Hallo C2, jeg skal, have, jeg skal give dig en Mountain Dew Nå, vi ses, okay øh, jeg skal raid hans hus Jeg giver den en femmer Det er faktisk, jeg skulle have givet den et Og den har ikke engang noget inde i Nå, okay, kan vi lukke døren? Kan vi lukke hans dør? Okay, det kan vi ikke man kan så mange ting, så det kunne da også godt være. Nå, men vi skal over til A2. What, det er et grande house? Det er jo mega grande. Okay, det vil jeg også gerne have en dag. En dag, når jeg bliver den bedste pizza delivery i verdenen, så skal vi også have det hus. Nå, men nu skal vi i hvert fald lige hurtigt øh, levere Mountain Dews. Eller ej? Jeg står så lige med ryggen til. Men øh, ja, det var, det var så lidt. Nu smutter vi simpelthen bare. Jeg tror lige, vi smutter tilbage til pizzeriet. Åh, oh, der, der holder sgu en bil. Der holder en meget fancy bil. Kan vi lige tage den? Tak for det. Bab, Sådan. Hallo? Kan vi ikke køre med den? Hallo? Hallo? Sådan der. Så kører vi. Vi skal den her vej. Nu må vi håbe, at jeg ikke er lige så dårlig til at køre. Som, øh, som sidst, fordi det gik da ikke særlig godt. Nå, vi skal den her vej. Hvad er det der? Teleport to Party Island. Nej, jeg skal sgu ikke til noget Party Island. Jeg skal ikke, jeg skal ikke have fest. Jeg skal arbejde. Jeg må ikke feste i arbejdstiden. Nu skal vi ind. Og lave flere pizzaer. Er der, er der, er der flere, der uh, er. Det, det ser ud som om, jeg er den eneste, der laver noget som helst. Hvad laver folk? Hvad laver folk? De står bare stille. Og oh, der er kommet pizzaer. Der er kommet pizzaer. Halløj, okay. Det blev godt nok gult. Hvad sker der? Okay, sådan der. Der er kommet flere pizzaer. De skal have en med. Okay, vi har så ikke noget ost. Vi har ikke noget ost og tomatsauce Og det er det eneste, vi skal. Ja. Uh, yeah. uh, Øhm, um, yeah. Så har vi et problem. Jeg tror, at vi går ud og, øh, og, finder nogle kunder. Jeg tror, jeg føler, at jeg er den eneste, der laver noget. Prøv at se, hvor mange der er on break. Prøv at se, jeg, jeg står her. Hvad vil du have? Ja, jeg står her til klokken meget sent om natten. Uh, en ostepizza, det skal du da få. Hvad med dig? Hvad med dig? Halløjsa. Uh, Sådan der. Hvad vil du gerne have? Jeg vil gerne have min shake lige om lidt. Uh, Hej, hvad vil du gerne have? Jeg skal bruge min shake, jeg skal bruge penge. Mountain Dew. Øh, uh, ja, yeah. du får da en Mountain Dew, gør du. What? 60 kroner? Jeg har sgu da mindst gået, altså... 60 kroner er, er da ikke... Ved du hvad? Det, der vil jeg sige, det er simpelthen... Og hvorfor har vi stadig ikke noget ost? Ved du hvad? vi kan tage en Mountain Dew. Vi kan have en Mountain Dew. Sådan der. Um, det, det, synes jeg er ret nederen. Og der er stadig rigtig mange, der er on break. Og supply... Vent Supply Måske er det det Men i det der supply noget Det er jo nok den der gør at man kan What der man øh, Men det er jo nok den der gør at vi kan få alle de der ost ting Hallo Supply ting Hvor er der supply Okay skal vi prøve egentlig Skal vi prøve at gå på øh... Gå til øh, hvad hedder det der øh... Øh, Party island Hvad er party island Hvad er det her Hallo Hvad sker der er der, er der sket noget? What? Vi lå hurtigt alligevel. Men øhm, vores hus er øh, Okay det er her stadig Med alle vores ting øhm, jamen, øh, Jamen Okay jeg, jeg, har ingen anelse Men, øh, men ja What? Okay der man kan også have ild Sejt nok Okay, men jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige tak, fordi I sad og kiggede på den video. Hvis I kunne lide det, må I gerne smide et like. Og så er der simpelthen ikke andet at sige, end at vi ses til næste video. Og hej.